Halløj folkens, og i dag der spiller vi lidt Pizza Tycoon. Hvis I ikke allerede har spillet det, så vil jeg råde jer til at prøve det. Det er rimelig sjovt. Og andre Tycoons er også rimelig sjove. Prøv det. Men som I kan se, så er jeg begyndt før jeg overhovedet er begyndt med et optag, så jeg har sådan lidt ting til at bygge og sådan nogle ting. Ja, jeg kan ikke hjælpe hende der. Jeg har ikke noget pizza. Nej. Nå, så må vi bare vente. Men hvis I selv godt vil prøve det her, så hedder det, hvad var det hed? Et eller andet Pizza Tycoon. Og jeg vil anbefale det her spil, på grund af at det er rigtig sjovt at spille. Og generelt, Tycoons er egentlig sjove. Så jeg vil anbefale jer at prøve det her. Hvis I ikke allerede har prøvet det, så prøv det. Men det går da dejligt. Vi har allerede en glad kunde. Men jeg venter lige lidt med det der slik ting derovre. Fordi jeg tænker, at jeg skal have den her. Her. Altså indgangen. Nej, jeg tror, jeg køber den her. Jeg har ikke råd. Nu har jeg. Så må vi bare vente til det der er færdigt. Jeg skal lige... Ja, det passer godt, jeg lige kommer der. Jeg ved godt, hvad han vil have. Han vil have en pizzaost. En ostepizza. Jeg kan ikke snakke. Men det går da helt fint. Jeg har 2 glade kunder. Det går lidt tid endnu, men jeg får jo snart de der penge på grund af den her ovn. Og alt det andet. Men ja, hvis den her video bliver længere end 15 minutter, så tror jeg bare, jeg laver en mere, så der kommer en toer. Og som sædvanligt bliver de bare sådan 15 minutter lange. Så ja, I skal regne med, at det kommer en toer. Sådan noget her kan godt tage lang tid. Men selvfølgelig, I må gerne skrive i kommentarerne, hvis I selvfølgelig også selv har prøvet at spille det her før. Fordi jeg synes, det er sjovt, så prøv at skrive, hvad I synes om det, hvis I har prøvet det.
Og undskyld for, at jeg er så stille lige nu. Det er på grund af, at jeg koncentrerer mig. Og generelt, jeg plejer ikke at snakke så meget i videoer og sådan noget. Kun hvis det er sammen med mine venner. Så I må gerne skrive i kommentarerne, hvis I synes, jeg skal snakke lidt mere. Nå, men det kommer da til at gå lidt hurtigere nu med pengene. 700 kroner for denne her, og 550 for den der. Jeg vil nok hellere også lige kigge efter, om der er en kunde. Det var godt, at jeg kommer herind. Ja, jeg fik en glad kunde mere. Nu kan vi få en banana milkshake. Nej, vel det er godt. Nu kan folk få en banan milkshake. Nå, men selvfølgelig, det kommer til at tage lidt tid det her, så jeg ved ikke, om der kommer en 3 også. Måske gør der, måske gør der ikke. Jeg ved det ikke, om der kommer en 3, eller om der ikke gør. Det kommer an på, hvor lang tid det kommer til at tage det her. Men endnu en glad kunde, det er da altid rart med glade kunder. Men da jeg begyndte på den her video, så tænkte jeg har set Versinger lave det. Så kan det også være, at jeg kan lave en, og måske kan jeg også få lidt likes. Men selvfølgelig, jeg kan også godt lide at spille det her spil. Og da jeg så Versingers, så synes jeg, det var en god video. Det skal jeg måske også prøve. Så nu sidder jeg her og laver sådan en video. Men selvfølgelig, gå endelig gerne ind på Versingers kanal og subscribe. Han er virkelig god. Men en champignon pizza nu. Nej, hvor dejligt. Det er da, hvad alle vil have. En dejlig champignon pizza. Men hvis I kan høre noget larm bag ved mig, så ikke tager jeg ikke af det. Den der ser lækker ud. Men hvis I kender nogle gode optagelsesprogrammer, så må I gerne skrive det i chatten. Nej, hvad var det nu? Ja, I ved godt, hvad det er. Undskyld, at jeg ikke lige kan huske det. Den der. Det ser så lækkert ud, det der. Og ja, det er slik kage.
Nu bliver jeg lækker sulten. Jeg tror, vi sætter denne her op nu. Hvad kan man så få på? Nej, hvor lækkert. Hvad med herovre? Oreo. Nej. Jeg ved, at der er folk, der godt kan lide Oreo. Så måske kommer der til at være lidt flere i restauranten. Nej. Han vil have en champignon pizza og en banan milkshake. Kan jeg få lov til at ramme ind? 12 glade kunder. Jamen det er da altid godt. Og det er da dejligt med penge. Hvad var det, jeg lige satte op? Jeg ved ikke, hvad det var. Nå. Det kan også være lige meget. Nå, men nu har vi i det mindste fået sådan noget her. Jeg tænker, vi skal op til denne her nu. Nu har vi jo alt det andet. Og ja, jeg ved godt, jeg står på bordet. Så tager vi lige en banan milkshake. Den er klar. Nej! En ny milkshake. En jordbær milkshake. Nej, hvor lækkert. Får jeg lyst til milkshake. Lad os lige tage vores uniform på. Nej, se os nu. Sådan. Hat. Ja, mit hår stikker ud af den. Rip. Hun vil have en ostepizza. Og det var det. Det var hvad hun ville have. Og ja, jeg spiller altid med musik i baggrunden. Hvad skal den hedde? Big Luke, Big Luke, confirm. Så har vi skam vores dejlige restaurant, der hedder Big Luke. Kom nu. Tak. Nu skal jeg så ikke sidde fast der. Okay, en chokolade milkshake. Men ja, selvfølgelig, nu stopper jeg nok snart den her video og laver en anden episode af den. Ny kunde. Chokolademilkshake her. Og ostepizza. En ostepizza er også god. Men jeg tror snart den her video den stopper, og så kommer der en inde på. Nej, så kommer der en mere. Så jeg starter den efter den her den er sluttet. Så farvel. Vi ses i næste video.